sød, man kunne stå her i dag og bare glo på den. Ja, fordi den er lille, jeg er sikker på, at det er en lille dame, den der, fordi hun er Yeah. Oh, get him. Jeg tror, den prøver at komme op på ryggen. He's so absolutely Yeah. Nu er der også en lille tur. He wants a little one off. Yeah. They make quick little spontaneous movements, like jumps and stuff. Jamen, jeg elsker dem. Jeg synes, de er simpelthen... Look at him. Look at him. Nu er jeg også oppe. Ja, jeg er også. Kom nu. Men prøv at lægge mærke til, hvor sødt hun sidder og holder omkring, sådan så den kan hvile hovedet, ikke? Nu er det for stor tid at være i pungen, ikke? Så nu sidder den bare ovenpå og sover. Den er bare rigtig blevet passet godt. Det må heller ikke være let at have to, når man kun er designet til I want him at to have en. climb again. Ja, det, vi kan også godt He's se more en interested lille in beating up his brother. en lille patteunge, der sidder deroppe, og så er der det lille, der kravler højere og højere op hver gang. Jeg synes, det er fantastisk. He is very deadly. Yeah, oh, I'm getting bit. Because we're by the water.